vores skoletjeneste. Så vi har lavet sådan en gavekort, hvor der står, at det er til besøg i Randers Regnskov skoletjeneste, og I kan fuldstændig selv vælge, hvad emne I vil have. I skal bare lige ringe til os og aftale tid. Så det vil jeg overrække til jer. Hvem kommer du? Jeg siger tillykke. Glæder vi os til at høre det på skolen. Og så må I gerne komme herop og fremføre jeres rap for os alle sammen. Ja. Jeg vil godt lige bede jer børn, der står her, om at rykke sådan 5 meter tilbage, så nogle af børnene fra Vindblæs, de også skal sidde og stå her og rappe. Hallo. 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 Den virker ikke, Morten. Hallo. Nu kan den. Ja, det var vores. Der levede for 2 kroner om dagen. Tænk nu, hvis du var nu og sagde, bare klar sagen. Vi må alle stille op og gøre noget godt. Giv mig et yo! Yo! Alle vil have ret til, nej. Nogle får venner, men også lidt fjender. Der er meget sammenhold, og vi sørger for, at det er i god behold. Yo! Yo! Alle har ret til at lære, og så fattige har ret til at være. I skolen skal der drømmes, rig eller fattig, der er ingen, der skal dømme. Giv mig et yo! Yo! Løber rundt i gaden og kigger på facaden. De arbejder hele dagen. De kan ikke få en bid af kagen. Giv mig et yo! Yo! De ved godt, Vi gør noget godt for Liberia. Støt dem nu, så bliver de glad. Søde børn lever der. Vi gør alt fordi de kan lære det. Vi har tro, de har håb til at være den, de er. De her unge, de har sagt, at vi gør alt, hvad de kan lege. De har ventet alt for længe. Sker der noget inden længe? Giv mig et yo! Yo! Det er ikke fedt at gå i skole, synes jeg min ven Ole. Vi kan kun lide frikvarter, med computer, leg og meget mere. Giv mig et yo! Yo! Jeg kan ikke i skole, de vil gerne blive plads med Ole. Ingen kan lade være til. Yo! Vi kommer fra
også så seje. Ja, det lyder meget godt. Han var seje. Var I gode? Hvad siger du? Tusind tak for den rigtig flotte optræden. Det var simpelthen bare så sejt med sang og med rap og det hele. Nu skal vi til at ud i vores aktivitetstelte og lave sjove ting og lære mere om Liberia. Og så vil jeg lige dele jer ind. Så nu skal I lige høre efter, hvad det er for nogle telte, I skal starte i. Jeg har Vindblæs 5. og 6. klasse. De skal starte i Randers Regnskov-teltet. Så har jeg Vindblæs 4. klasse og Skovvang 10. klasse. De skal starte i skoleteltet nummer 2. Så er der Skovvangskolens 5. klasse og Ellekærskolens 1. klasse. De skal starte i postkortteltet nummer 3 dernede. Postkortet, det var mig. Så har jeg Kravlundskolens 6. klasse og Strandskolens 3. klasse. De skal starte i skraldeteltet.